Midt i Holm by, på Nordals, ligger byens ældste gård, Jollmandsgård. Indtil 1997 hed gården Lundsbjerggård. Gården har været i samme slægt tilbage til omkring år 1600. Navnet Julmand ses første gang i begyndelsen af 1700-tallet, og kommer vi hen til midten af 1800-tallet, har navnet udviklet sig til dialektformen Jollmand. De sidste tre ejere på Lundsbjerggård hed alle Peter Petersen Jollmand. I juni 1873 blev Peter Petersen Jollmand gift i Nordborg Kirke med Anne-Katrine Hansen. De fik tre børn. Peter, Maren og Hans. Sønnen Peter blev gift i 1906 med den 8 år yngre Anne Jensine Mortensen fra Genner. Landbruget havde ikke hans helt store interesse, men han gik meget op i foreningslivet og var formand for flere af disse. Gården blev noget forsømt og begyndte at forfalde. Noget af landbrugsjorden blev nu bortforpagtet. Parret fik to børn. Peter Petersen Jollmand, født i 1907, og Anne-Katrine Petersen Jollmand, født i 1913. Ingen af de to søskende blev gift. Peter var den 10. generation i lige linje far til søn. Han og søsteren arvede gården efter deres næsten 100-årige far i 1974. Men Peter blev aldrig rigtig bonde. Han var ved overtagelsen i pensionsalderen og havde blot nogle få ammekøer og får. Peters søster, Anne-Katrine, mest kendt som Tine, døde i 1981. Flere mænd fra egnen opfordrede nu Peter til at testamentere gården til en fond, der så skulle forsøge at bevare gården, men Peter tøvede. Han havde aldrig taget en stor beslutning selv. Han var efterhånden en ældre mand, og da benene begyndte at svigte, kom han i 1994 på Guderup Plejecenter. Den 90-årige Peter Jollmand testamenterede i efteråret 1997 halvanden hektar med de dertilhørende bygninger til en fond, som fik navnet Jollmandsgård. Fondens formål er at restaurere gården for at sikre den og de omkringliggende arealer som et særkende for eftertiden. Dette skulle gøres efter tegninger og opmålinger, som Nationalmuseet havde foretaget i 1922-23 med henblik på at flytte gården til Frilandsmuseet i Brede. Dette blev dog aldrig til noget, da familien ikke ønskede at sælge gården. I foråret 1998 startede man med et stort oprydningsarbejde, men Peter Petersen Jollmand nåede aldrig at se det færdige resultat. Han døde på Guderup Plejecenter i 1999. 2001 fik den daværende Kulturarvsstyrelse øjnene op for Jollmandsgård, der kort efter blev fredet. Fredningen førte til økonomisk støtte, men var også en udfordring for de lokale aktivister, der måtte søge hjælp hos professionelle arkitekter og håndværkere til det meste af restaureringsarbejdet, så bygningernes vigtigste bevaringsværdier ikke gik tabt. Derefter gik de interesserede i gang med at organisere sig i en støtteforening, og den 27. august 2002 starter håndværkerne med selve restaureringsarbejdet. I forbindelse med renoveringen og istandsættelsen af Jollmandsgård blev der i 2004 fundet et kulturlag med stolpehuller fra en ældre gård på stedet. Under gulvet i beboelsesafdelingen blev der fundet rester af en senmiddelalderlig bygning i flere faser. Middelalderanlæggene var noget ødelagt af den yngre bygning. Det kunne konstateres, at der gennem tiden er blevet foretaget en del afgravninger af gulvet i forbindelse med reparationer og ombygninger. Bevaringsforholdene var derfor meget uensartede. Men der var alligevel tilstrækkeligt med bevaret spor af den middelalderlige bygning til at kunne fastslå, at den har haft jordgravede tagbærende vægstolper, lige vægge og en ret andegavl mod øst. Den vestlige gavl blev ikke fundet og ligger formentlig under den nuværende stald. Den senmiddelalderlige bygning synes at følge den nuværende bygningsdimensioner, hvorfor det næsten kan se ud som om den nuværende bygning er opført uden på den gamle. Det er derfor meget, der tyder på, at gården har ligget på samme sted siden 1300-1400-tallet, om end den er ombygget og udvidet flere gange allerede i middelalderen.
Nordvæggen ser ud til at være udskiftet mindst én gang, og ved flere lejligheder er bygningen blevet forlænget med et fag mod øst. I foråret 2011, efter 8 år med genopbygning, stod gården færdig, som den har set ud i 1790. 2016 bliver værksted og maskinhus bygget, og maskiner, vogne og redskaber vender igen hjem fra fjernlagerne og istandsættes. Og fra 2017 til 2018 gennemføres det gamle bagehus, som er blevet indrettet til møde- og formidlingssal. Støttegruppens mange ildsjæle arbejder stadig på gården med reparationer, istandsættelser og rundvisninger. I værkstedet arbejder blandt andet brødrene Hans og Thomas Jensen med de gamle maskiner. Jamen, det er jo fra Hjolmandsgård, der er en gammel Fordson Major. Den har stavnet indendørs, så den kureres. De har i flere traktorer, men de har så gavnet til fuldstændig. Den der har vi fået her i værkstedet, den var rustet fast i motor. Har i motorskiller, fået ny stempelring i. Lav ventil og ventilstyr. Og så er vi samlet ind igen. Så er magnetrenoveringen, og det er hele samlet. Og så starter den faktisk med det samme, så den er kørende nu. Og den er næsten færdig. Vi mangler lige at få den i en brystkærm, så du og lidt strøm lover, så er den inde i færdig. Og vi har køret med den. Vi har været ude at køre godt også med den, og det er godt. Men det her tavlen, hvad er det tavlen? 4 år, tror jeg, vi har været om lidt. Hvad totalt splitter jo. Her er det en gammel Deutz Jensjølønne motor, der har stavnet indenfor. Og den kan også ræse. Den er gangbar, den skal vi så have i gang. Det er næste projekt. Det er en Deutz fra ca. 1900 år. Og den har stavnet her gå. Og den er blevet brugt til at trække task væk og alt sort nav. Så den mobil, den er nok kørt rundt og andre gå, hvor den er blevet brugt der. Det var det, man brugte sådan motor til det. Christen Madsen arbejder som gårdens husnedker. Jeg er husnedker her i Hjolmandsgård, og jeg giver sådan, der laver lidt, hvad det er snedgarver. Og her lige for øjeblik, der har jeg lavet sådan en reol her til at ligge på 7 år. Sådan igen har vi mangler. Og jeg har også lavet en stor dag. Det er, hvad jeg giver at lave huset dagligt. Og det er jo meget, der skal laves, så holdes vi lige hos sådan en gård her, for det alt henover, der går i stykker, og alt henover, der skal repareres. Og når der har vi 8-0 landbrugsmaskiner, har vi lavet i orden her i vinter. Og så er det en mand, der skal handhave og nyt skavl og forskellige ting og sager, og det kan jeg og søsle med. Peter Jensen er formand for Støtteforeningen Hjolmandsgård og tager gerne besøgende med på en rundvisning, hvor han fortæller om Hjolmand-familien og gården. Det var i første møde, hvor man så indkaldt til et møde, det kom jo en masse mennesker, og var nysgerrige, hvad der var af folk. Man var fyldt med mokko af hele. De havde kørt 74 last mokko herind fra forskellige steder i ejendom her, hvor det lå, var gik få. De kunne gå der, for de var ikke så højt som kartu. Dem har jeg til sidst til få, og så startede man så op med at restaurere ned fra sygen af. Eller fra øst indad begyndte man at få den første ind restaureret, så man restaurerede pø om pø, og bare man så kunne så få fri endnu fri i 2001, så kunne man jo begynde at søge om penge til restaurering, og så var man så heldig til at Realdania gik ind i projekt, og Naturhavsstyrelsen, det betalte så hver en halvpart af de penge, hvad der blev brugt til restaurering. Indtil sidst i 90'erne, så ville Naturhavsstyrelsen ikke med mere. De ville kun betale 3%, og så kom vi til at mangle 700.000 lige til sidst, og dem gik Realdania så ind og betale. Så vi er sådan set gældfri i dag. Vi har måske en lille sjat penge af fra, når vi bygte Barhus, har vi nok budgetteret lidt højt, der fik vi lidt sjat penge af. Den bruger vi sådan historien her, når vi skal have et eller andet restaurant. Her har vi så et billede af Per Hjolmands far og mor. Her ser vi Tine, hans søster. Hun døde 3-4 år for ham. De var alle givet, de to. Og her sætter han ind på plejehjem med et billede af sin far og mor. Og boen fra begravelse, dem han hænger ved billedet. Det er hans bedstefar og bedstemor. Ja, det er Martin Enhansens mindestue, den her. Hvor den gamle, den altidske digte. Han er selv tegnet og lavet de møbler her, hvad der står her. Dem han selv tegnet og lavet. Og de skatoller, hvad der står her, de stammer hen fra en ejendom i Havnbjerg.
gammel rigtig petroleumslamp, det, den er fra hernede fra by, her fået ved Nau hernede i by. Så det er rigtig gammelt, gamle ting, der står her i det her rum i Martin Jensens mindestue. Ja, her er vi så hestel, hvor der er plads til 6 voksen hest, en følge hen og hængst det til højre. Lidt nostalgi her vi også. Det hænger noget lige det er jo, det var det sidste taget, der også godt have ejendom. Dem nu Peter Aller fik slaget, så de hænger her. Det ene til højre har vi så karlkammer, hvor der er plads til 2 karl og en dreng ind i alkoven derinde. Det gode selvtøj hænger ind ved karl, og det gamle selvtøj hænger her bag ved hest. Alle ejendom her i Holm, de har jo et lille stykke jord hernede i Hopse, hvor man har et mosehul, og det laver man så tørv. Og her har vi så en tørv trillebør, hvor man så kastede tørv op og sige af mosehul, og så fyldt op i det der, og kredte ud og tæppet af. Og så lod de og tørv den ene side, og så ved man, så tørv den anden side, og til sidst så staf man i de her små spids stak, til de var tør, til man kunne køre dem hjem. Hen i Kostelhen, det er der, der kører jo, hvor de molke her, til 1966, der stoppede mejeri herhen, og der havde de molke her til, og der kørte de så hen med mælk og mejeri, og fik som sagt fodmælk med hjem til deres dagleføje. Ikke vi ude i køkkenet, hvor de så tilberedte deres dagleføje til et folk, hvor de har her, et karl, det sagde her, bank over bank, et pikke her, bor fruen hun for boen, og bor han for en anden boen, og så har vi så et øl og mælk, kammerin og kist, eller til soltkast, det til højre rum igen, og det til højre, det er så et spiskamme, og her er lidt af tallerkenrække med de gamle tallerkener, sådan her fra ejendommer. Her i første uge har vi så deres vejmestøj hængen, hvor de har i år, når de skulle ud og køre om vinter, hvor det var koldt. Vi kommer jo i vundpuret om lidt en gang og ser, hvordan det vund ser ud dengang. Her har vi så pissen, hvor det er opdækket til kaffebord. Det er flot opdækket med rigtig fin stol her rundt omkring. Og det her ved den kiste med, var Anne-Marie Mortensen, som har med i 1906, når hun kom hertil. Der har hun sin udstyrskiste med sit eternjærlåge, Anne-Marie Mortensen. Den jernbeslående kiste, vi har fået, det er den fået færre andre folk, og den er bagt i en her fra ejendommen. Det er en gammel skatol, den stammer ned fra Altingestuen, det gamle klok derinde. Bornholm uge, det stammer ned fra Altingestuen, og Jørnskaf, det er ned fra Altingestuen. Men den er her fra ejendom, den gamle skatol der. Det er den der, der fandt vi Peters forlovelsesring. Han var forlovet i 1948, den ligger ind i den kiste der. Men det er altså ikke blevet til noget med den forlovelse. Det var blevet havet på et tidspunkt, men han har været forlovet, Peter, på et tidspunkt. Hele bakken vil have vi så et rum, hvor de sad og hækle og spandt og gør ved. Det er så lidt ind i det rum at gøre. Ja, her er vi så et vundskjul, hvor deres vundsted, hvor de har her i ejendom. En gammel slagsted fra den vunde, den ser vi jo Bælle fra 1925. Der holdt de hele uge godsplads og er klar at køre til stejs. Et kost kan se op foran, og gæster de ser bagved. Er jo bagved, det er en gik, det er så igen med, hvor der kunne komme en enkelt hest for. Det er den fine stadsvund, hvor man kunne komme rigtig langs med mange mennesker. Den er også stavn her i ejendommen. Så det er en lige god gammel ting. Her er vi så lidt forskellige ting hængen, var det brugt til at skrugt jul, år, af, borte, kastvund og de gøjvund, er det en nøgle til her. Den gamle slag, den stammer her fra ejendommen. Den havde de her kørt til slag, til stejs i, når det var sne over vej. Dengang var det lidt mere sne, som det er i dag, og den lå jo længe, for det blev ikke sultet eller noget som helst. Her ser så det gamle testværk, var det her stavn her i ejendommen. Og hvis man forestiller sig, at den motor steg op i værkstedet, hvad de skal have restaureret, den her stavn lige uden for det og trådte testværk. Og her steg et gammelt pigtestværk, hvor man så rev kvorn af rovhalm og vedhalm, og så brugte man så til tækken, så skår man i længde, og så rens man korn her i den her kornrenser her. Her er vi så vundport, hvor de havde deres arbejdsfiberen stående, hvor man sådan havde til at køre lidt rundt med,
og en gammel vundmand, Ejltyno. Ejl havde jeg aldrig regnet om det her, men den stammer ind fra Østlund Kro. Vi tog dit, vi kunne sige nej til at have så gammel. Og der er vi så høstrække stående til at sætte over en vund til høst, når de kører rundt. Og her forskellige gamle redskaber. En lidt speciel møgensav, når man kører møgge i gamle lav. Så sav man så ned i sådan en bænke, hvor man så leger over vund og kredt ud bænk for bænk. Det er vi så en gammel mælkkær, hvor man også kører spanden rundt med. Det er nummer 53 og 54. Det er vores spand hjemfra og fra Tangsholm, er den anspander. Og det er vi nogle gamle år, hvor man bor spand med, når man gik ud og mølke ud i Lykke, så har man jo en spand med, hvad sige, og så gik man ud og mølke og gik tilbage igen med spand af skuldre. Det er ved sandhuslægten, hvor man havde fint, stillestående og tørt sand liggende ind til at strø over gulv ind i stue, for man spytte jo bare over gulv, og så fik man nu en gang i uge, og så fik man strø frisk sand ind, og det har man så i det sandhus. Det, hvis I tænker her bak til højre, det lå den fin gammel aftæt, hvor det blev bygget sidst i 30, først i 40 blev det færdig, og det her så lå her, det har vi så brækket ned, for vi tog det past. Her bak ved lå det et smagsdag, var de at brække navn ned her for at få plads til det her røg indhus. Og den første meter op indenfor, der var det bygget af flensborgsten fra det gamle smagsdag. Det gamle smagsdag har vi så brækket væk. Det står den gamle Fordson traktor ind blandt andet, og den motor, der vi har det op, det står ind i det gamle smagsdag godt tørt. Derfor er det så velbevaret det dog. Her er vi så et karungel. Det er en såkaldt sted, hvor man opbevarer sin føjevarer. Den er frostfri. Det er meter tyk mur, kampesten for uden og for inden, og så fyldt op med jord ned imellem. Og det kan man så opbevare sine kartofler, æble og guldrød og den slags ting. Og hen i bakken, der var i rå, der kunne man købe i en bak fra, og så læse rå ned, og så kunne man senere købe ind til kreatur. Og her var det frostfrit. Det var et rigtig godt rum for den slags ting.